Kravl op på bjerget. Hej YouTube, og velkommen til en video. Ja. Liam skal skyde ned med snebold. Jeg har 2 snebolde. Ja, okay. Men det er fint. Vi har sgu ikke... Hallo, Victor, stop lige. Vi har ikke lavet så mange videoer her på tiden. Det må jeg sgu undskylde. Vi kommer op på banen igen, ikke også, Victor? Jo, sikkert. Nu skal du altså til at tage det lidt seriøst. Men som sagt, vi har tænkt at lave videoer igen. Ja, det er sgu lidt af tid siden. Ja. Hvad fanden sker der for mig? Ja, men så nemlig så ser I faktisk en fed video med mig og Victor, så spiller noget, hvad det hedder, noget med noget mobs eller noget. Super Smash Mobs. Ja, eller bros, eller noget, ja, ikke? Something. Ja, men så jeg håber vi ses i næste video, og pøj og Pøj og ding. for det her. Hej.